Nå, du kigger nu. Åh, hvor sjovt. Nej, nu gør den det igen. Hvis jeg var ham, så ville jeg slet ikke gå med min hund. Kameraet gynger, jeg kan simpelthen ikke holde det. Jeg ser simpelthen ret ind, mand. Aldrig ser nærmest glad og grine. Ej, Jacob, jeg skal til lige have det. Stop, stop. Ej. Ej. Hvad er det? Det må være... Ej, nu går den selv. Okay. Den var ikke død.